Ja, velkommen til det her pressemøde med deltagelse af landslægeembedet. Jeg er her sammen med formanden, jeg er her sammen med Naalakkersuisoq for Sundhed og landslægen Henrik L. Hansen. Og velkommen til de fremmødte journalister og ikke mindst folk, der følger med på forskellige kanaler. I dag har vi indkaldt til pressemøde, fordi vi desværre stadig ser en hurtig og hastig og hurtig udvikling i antallet af aktivt smittede på kysten, særligt i flere steder, hvor der sker yderligere smittetilfælde. Som jeg tidligere har sagt, så ser vi desværre smittetilfælde flere steder. Og vi kan se, at det sker blandt folk, ligesom det sker mange andre steder, at vi har haft en periode, hvor der ikke har været corona, men så her fra siden juli, så har der sket en stor smittespredning, også ude blandt samfundet, også forskellige steder i samfundet, både fra syd og op til Upernavik. Så det er flere steder i Grønland, hvor der er sket smittespredning. Og derfor så betyder det, at vores rejser og det, at vi er så mobile, som vi plejer at være i sommermånederne. Så vi er i sommerperioden, vi er ude at jage, og rejser også ud til vores familie og venner ude på kysten, og rejser rundt ude på kysten. Og dermed genser vi også i denne periode vores familie og venner, hvor der desværre sker en rekordhøj smitte. Og det er noget, hvor vi ser, at der på et tidligere tidspunkt har kunnet konstatere, at der skulle komme corona i landet, og det er den situation, vi står i nu. Her under sommerperioderne, hvor vi også rejser tilbage og har lyst til at rejse rundt for at gense familie og venner, hvor vi genser gamle venner og bekendte, og under denne periode sker der også større sociale forsamlinger, hvor vi hilser på hinanden og i lykkens ånd stadig ubekymret giver knus og kram. Det har så sat os i en svær situation, hvor vi opfordrer til, at folk gør det så vidt muligt, undgår knus og kram. Også de her anbefalinger, at man undgår at komme hinanden for tæt, og det er først nu, og det er ikke første gang, at vi siger, at vi alle sammen har et personligt ansvar for at sikre, at vi alle sammen passer på hinanden. Vi har alle sammen hver og især et ansvar for at bekæmpe corona, og der er det vigtigt, at vi løfter sammen og følger de sundhedsfaglige anbefalinger. Nu har vi på de sidste pressemøder meddelt, at der har været en rekordhøj smitte. Førhen har vi været skånet for de smittebølger, der har ramt andre lande. De her andre lande, de oplever stadig store smittebølger, selvom de har kæmpet imod smitten, men nu står vi i samme svære situation. Og også ude blandt borgerne har det ført til
enkelser og bekymringer, fordi der er behov for, at vi arbejder sammen og også har behov for at komme hinanden ved, og det kan jeg sagtens forstå. I særlig stor grad er der nogle steder, hvor der er flere steder, hvor der er blevet gjort en kæmpe indsats, hvor langt den fleste størstedelen af befolkningen har været med til at tage deres ansvar til sig for at imod vores kamp mod corona. Dem vil jeg gerne sige tak for. Også fordi at I har beskyttet vores allesammens individuelle rettigheder, som vi alle sammen er nødt til at Så tak fordi I har været med til at løfte det her ansvar. Og det er det, som vi i vores arbejde er nødt til at forholde os til som noget af det vigtigste. Men lad os blive ved med det. Og på den måde blive ved med at løfte vores individuelle ansvar for at bekæmpe corona i samfundet. Mens vi er i denne situation, og mens da vores situation ikke bliver anderledes, så har jeg i dag mødtes med partiformændene i dag for at nå til enighed om et tiltag, hvor vi vil have forskellige restriktioner og andre tiltag for at bremse og inddæmme den smittespredning, som vi kan se nu. Det, som vi er blevet enige om, det vil Kirsten Nalgasusok for Sundhed fortælle om uddybende, blandt andet hvilke tiltag, der er gældende i de steder, hvor der sker smittespredning. Værsgo, Kirsten. Tak. Lige nu er der flere bekendtgørelser, der er i kraft, hvor vi er blevet enige om, at de skal forlænges. Og som det vigtigste, så er det den vigtigste bekendtgørelse, det er den, der gælder i Aasiaat og Upernaviq og der tilhørende bygder, hvor så Sisimiut nu også bliver underlagt disse midlertidige restriktioner. Og de her restriktioner, det er, at man skal være fuldt vaccineret for at rejse ud af de her byer. Dem, der bor i de her byer og bygder, hvis de vil rejse hjem til deres hjemby, og de ikke er blevet færdigvaccineret, så skal de gå i hjemmekarantæne i 5 dage, og så på 5. dagen skal der tages test. Og det er først, hvis det viser sig, at de har et negativt testsvar, at de skal gå ud af deres karantæne. Med hensyn til forsamlingsforbuddet, så er der op til 20 personer, som der må forsamles, og det gælder nu også i Sisimiut, uanset hvor man er. Det er, enten man er på værtshus, café, sportshal eller andre steder. Hvis man skal rejse, så skal der bæres mundbind, og hvis man skal købe ude i butikkerne, og hvis man skal i butikker og på kommunale kontorer, så er der også krav om, at man skal bære mundbind. Og det er gældende i Aasiaat, Sisimiut og Upernaviq og dertilhørende bygder indtil 24. august. Og det er der blevet fælles politisk enighed om. Og så med hensyn til det andet, så kan vi sige, at et andet tiltag, det er, at folk, der rejser til Danmark, der rejser fra Danmark til Grønland, som ikke har adresse i Grønland, så er det kun færdigvaccinerede, der må rejse til Grønland. Altså forstået på den måde, at hvis man ikke har adresser i Grønland og rejser fra Danmark, så skal man være færdigvaccineret, før man må rejse til Grønland. Og det kommer til at blive gældende fra tirsdag indtil den 24. august.
Og som det tredje, hvis man skal være med på for eksempel et kystskib eller andre offentlige transportmidler, så skal man være fuldt vaccineret. Ja, tak. Og før jeg giver ordet videre til Henrik, så vil jeg sige, at baggrunden for, at vi er nødt til at tage det her skridt, det er, at fra i går til i dag, så baggrunden for de her tiltag, der træder i kraft, det er, at man har fået at vide, at der er 14 yderligere smittede, der er blevet opdaget fra i dag. Og det er i folk i Aasiaat, Upernavik og Sisimiut og også dertilhørende bygder, som er rejst fra de her steder. Så det er særligt fra Sisimiut og dertilhørende bygder. Så smitten, for at undgå, at der sker smitte fra de her steder, så er vi nødt til at lave nogle tiltag, også med hensyn til dem, der rejser fra Danmark til Grønland. Så er det et krav for dem, hvis de ikke har adresse i Grønland, at de skal være fuldt vaccineret. Også fordi de kan tage ny smitte ind i landet, og det er for at inddæmme det, at vi har taget de gældende indtil 24. august. Så de udfordringer, vi har mødt indtil nu, dem prøver vi at overkomme med de her forskellige tiltag via restriktioner, og også for at flere her i landet, herunder også ammende og ammende, gravide og ammende, og herunder også unge, som endnu ikke er færdigvaccineret. Og nu vil jeg give ordet til Henrik. Henrik, værsgo. Tak for det. Ja, for at starte med det gode først, så er vi også nu i den situation, at smittebekæmpelsen i Sydgrønland og her i Nuuk, den er gået rigtig godt. Selvom at det drejer sig om den meget smitsomme delta-variant. Det skyldes blandt andet, at der jo også har været rigtig god opbakning til vaccinationerne. Næsten 37.000 i Grønland er nu vaccineret for første gang. Og den støtte, der dermed er vist med det, har jo været afgørende for, at vi faktisk er kommet i den situation, at vi har kunnet holde smitten ude af nogle områder, hvor den allerede faktisk var temmelig udbredt. Nu står vi så i en ny situation, hvor vi ser temmelig alvorlig smittespredning. Fordi vi ser smittespredning blandt personer, der ikke ved, hvor de er blevet smittet henne. Vi har i langt større omfang end tidligere nu set, at personer, der slet ikke har noget kendskab til, at de har været i nærheden af andre smittede, pludselig får symptomer, henvender sig til sundhedsvæsenet og viser sig at være smittede. Vi har det, vi kalder bred samfundssmitte, specielt i Sisimiut. Og det er det, der er bekymrende lige nu, hvor vi står i en situation, hvor vi gerne skal have endnu flere vaccineret, for på den måde at sikre, at vi ikke ender i den alvorlige situation, som der er mange andre steder i verden. Hvordan ser det helt konkret ud? I den her omgang, der hvor der er flest smittede, det har været op i Upernavik og Tasiusaq, hvor der samlet har været 26 smittede. Smitten kom derop den 22. juli. Vi ved ikke med sikkerhed hvorfra. Der er 10 smittede i Tasiusaq og 16 i Upernavik. Det, der også er værd at bide mærke i, det er ret unge mennesker med en gennemsnitsalder på 31 år. 14 af dem er slet ikke vaccineret. 2 af dem er vaccineret en gang, og 5 er færdigvaccineret. Det afspejler meget godt de udfordringer, vi også har, nemlig at smitten i første omgang kommer blandt de unge. Men hvis vi ikke får den stoppet,
så vil den også pludselig ramme nogle andre grupper. Gravide og ammende, som ikke er blevet vaccineret, ældre, som ikke er blevet vaccineret, ældre, som alligevel bliver smittet. Derfor er det afgørende, at denne gruppe også bliver vaccineret. Ser vi på situationen nede i Aasiaat, ja, der har man jo i forvejen haft smitte adskillige gange, men i slutningen af juli kom der på ny smitte. Der var kontakter til Nuuk, men vi ved ikke med sikkerhed, om det var der, det kom fra. Og der er nu været 20 smittede i den her omgang. Også der har vi en ganske lav gennemsnitsalder på kun 23 år. Der er også mange børn blandt dem. Der er faktisk 11 børn under 18 år, men også de voksne er langt de fleste af dem ganske unge. Smitten har så også ganske forventeligt spredt sig til Qasigiannguit, fordi den er så smitsom, som den er. Og det er blandt andet værtshuse, som har været et smittested i den sammenhæng der. Endelig er der situationen i Sisimiut, hvor vi jo i midt i juli måned oplevede smittespredning, som det også lykkedes at lukke ned. Så begynder vi at se ny smitte igen her den 3. august, den 4. august, hvor vi pludselig ser 10 smittede, spredt ud over byen, uden kontakter til hinanden. Også inde på sygehuset, som jo i sig selv gør, at der opstår en situation, som er yderst vanskelig. Også i Sisimiut ser vi det samme mønster, at det er unge mennesker, der gennemgående ikke er blevet vaccineret eller ikke er blevet færdigvaccineret. Der er faktisk kun en enkelt af de smittede i Sisimiut, der er blevet færdigvaccineret. Og en færdigvaccineret har meget lille sandsynlighed for at smitte videre, og meget, meget lav sandsynlighed for selv at blive alvorligt syg. Og smitten i Sisimiut, noget af det kender vi ved, at det er sket via værtshuse, men også på anden vis rundt omkring i byen. Og der er så også sket det, at der er sket videre spredning både til Kangerlussuaq og Nuuk. Og det er specielt situationen i Kangerlussuaq er noget, vi har stor opmærksomhed på, fordi der er en ikke ubetydelig risiko for, at der kan ske videre smittespredning i Kangerlussuaq. Så der er behov for opfølgning der. Så samlet set, så har vi de gode nyheder med, at det er lykkedes, fordi der har været at inddæmme smittespredning mange steder i Grønland, mange gange, fordi der har været rigtig god opbakning til både vaccinationerne og testningerne. Nu står vi her med nogle nye udfordringer, som er helt nødvendige at håndtere, hvis vi skal komme videre og blive færdige med vaccinationsprogrammet. Tak. Tak til landslægen. Som landslægen siger, så er der absolut behov for, at man flere steder, for at det skal lykkes at bekæmpe smittespredning med coronavirus, hvor det tidligere har vist sig, at det lykkes. Hvis det skal lykkes igen nu, så er vi alle sammen nødt til at arbejde sammen. Og vi er nødt til at arbejde sammen i de her steder, hvor der sker smittespredning. Det er i Sisimiut, Aasiaat og Upernavik. Men også samtlige andre steder i Grønland, uanset om der ikke er smittespredning eller kun smittespredning i mindre grad, så er vi alle sammen nødt til at være forsigtige. Og hvis der pludselig skulle ske smittespredning i samfundet, hvilket altid er en mulighed, og i den forbindelse vil jeg gerne sige, at landslægen allerede har sagt det. Kort sagt,
så er det på samtlige offentlige transportmidler i Upernavik der tilhørende bygder i Aasiaat og i Sisimiut. Hvis du vil rejse fra disse steder, så er der krav om, at du skal være fuldt vaccineret. Men det vides også, at hvis man har været på ferie, eller har været væk fra de her steder, så er det muligt at rejse hjem. Men for samtlige rejsende i landet, så er det stadig gældende, at hvis man har det mindste sygdomstegn, hvad enten det er tegn på corona, eller bare et mindre tegn på sygdom, så bliv hjemme, lad være med at rejse. Og derved vil vi også kunne være med til at deltage til at inddæmme smittespredning i Grønland. Indtil nu har Naalakkersuisut haft en aftale med Air Greenland, og den er stadig gældende, og den går ud på, at hvis man har symptomer på sygdom, så man kan udsætte sin rejse, enten hvis man skal rejse ud af landet, eller hvis man skal rejse inde i landet. Og det er et tilbud, som jeg håber, at alle tager god brug af, hvis man har bare det mindste sygdomstegn. Og det er den bedste måde, at man kan deltage til at sikre, at der ikke sker smittespredning i samfundet. Og i de steder, hvor der lige nu sker bred samfundssmitte, hvis der er nogen, der er på ferie eller er på besøg i de steder, hvis de skal gøre brug af deres mulighed for at rejse hjem, så skal de gå i hjemmekarantæne i 14 dage, eller også skal de på 5. dagen efter de er nået hjem, så skal de lade sig undersøge, og det er blevet krav. Det er kommet krav om, ligesom Kirsten har sagt. Og vi skal kraftigt opfordre til, at der ikke bliver rejst mellem byer og bygder, mellem bygder og mellem forholdssteder og andre steder, uanset om der er tale om, at det er private. Og dermed taler vi heller ikke om, at man kan holde deltagerantallet på et minimum, så opfordrer vi til, at man ikke har de her sociale, fordi det er vigtigere nu mere end aldrig, at vi passer på for, at der ikke sker yderligere smittespredning. Og vi har alle sammen hver vores individuelle. Derudover er kører Safar-e-Duk i dens rutefart. Når Safar-e-Duk sejler, så skal Safar-e-Duk anløbe Sisimiut og Aasiaat, hvor der sker smittespredning, og det er allerede i overmorgen. Hvis man skal rejse fra de her steder, eller hvis man skal stige ombord på Safar-e-Duk, så er der krav om, at man skal være færdig vaccineret. Fordi dem, der rejser på kystskibene, de er tæt sammen med hinanden i længere tider af gangen. Og det, som vi også har det, som vi også har oplevet i længere tid, der er der mange unge, der rejser ud for et uddannelse eller for at fortsætte deres uddannelser. Så til de her unge, der skal rejse til en anden by eller ud af landet i forbindelse med en uddannelse, der vil vi opfordre jer til at tage kontakt til jeres uddannelsespladser, fordi man er lige nu i gang med at tage kontakt til de forskellige uddannelsespladser for at sikre, at der sker mindst mulig smittespredning eller risiko for smittespredning, fordi det er et større arbejde, der nu er i gang, hvor der er rigtig mange, der er i gang med at rejse også for at påbegynde uddannelser. Som sagt, så er der fra nu af også krav om via bekendtgørelse indtil den 24. august, så er det gældende, at hvis man skal rejse fra Sisimiut, Upernavik og Aasiaat, så sker der nogle stramninger frem til den 24. august, og det er, at dem, der rejser til Grønland fra
Danmark eller andre steder, som ikke har adresse i Grønland, der er det et krav, at man skal være færdigvaccineret. Og der er vores mål som det vigtigste, at der ikke tilføres smitte fra udlandet til Grønland. Og landslægen har også lige forklaret og tydeligt gjort, at dem, der er blevet færdigvaccineret, og også blandt dem, at dem, der er færdigvaccineret, er dem, der bliver ramt mindst af smitten. Derudover så vil jeg også gerne sige tak til dem, der har været med til at løfte den her opgave, og også til dem, der har ladet sig vaccinere, og som på andre måder har løftet deres ansvar i større eller mindre grad. Og også som det viser med at inddæmme smitten, for eksempel i kommune Kujalleq. Der har der været rigtig mange, der har løftet den her opgave. Særligt med hensyn til for eksempel vaccination, hvor folk har arbejdet på frivillig basis for at hjælpe til ved vaccinationer, eller med hensyn til smittetesten, og til dem vil jeg gerne sige mange tak. Nu er der i Qaqqara Kommune og i Sisimiut, mens der sker stadig stigende smittetal, så arbejder departementet sammen med sundhedsvæsenet, hvor man vil oprette et testcenter, og det er vi meget taknemmelige for fra Naalakkersuisuts side, fordi når vi løfter i flok, og når vi hjælper hinanden, så har vi allerede beviser for, at ligesom landslægen har sagt i Qaqortoq og i Sydgrønland, og også her i Nuuk, så har vi set, at selvom der skete smittespredning, så kunne vi gøre noget selv for at inddæmme det ved at løfte i flok. Så lad os alle sammen bibeholde dette, og lad mig også sige, at de her uddannelser, der skal til at starte, så er vores børn, der også skal i den kommende tid skal påbegynde deres skolegang. Der er det en tradition her i landet, at vi holder store kaffemærker. Og jeg kan sagtens forstå, at I alle sammen i større eller mindre grad har lyst til at afholde kaffemækker. Men Naalakkersuisut vil gerne opfordre til, at eftersom smittespredningen ser ud lige nu, så udskyd de her kaffemækker, også for at gøre jeres til, at man inddæmmer og undgår smittespredning. Så det her med de her forskellige ansvarsområder, det er noget, vi alle sammen er nødt til at løfte i flok op. Og hvis vi har sygdom på symptomer, så skal man holde sig fra andre mennesker, det vil vi sige igen. Og vi kan også se, at nogle af dem, der har smittet andre i den kommende tid, de har været ude blandt andre folk, selvom de har haft symptomer på sygdom. Og på den måde har medvirket til, at der skete yderligere smittespredning. Og det er det, som vi gerne har ville sige. Aviaja har haft hånden op først, så det bliver Aviaja, der får lov til at spille spørgsmål først, og så bliver det Jensine bagefter. Ja, jeg har rigtig mange spørgsmål. Jeg kan måske dele dem op. For det første vil jeg gerne spørge Henrik. Jeg spørger dig bare på grønlandsk. Du siger, at smittespredningen er ude af kontrol, og at de her første smittetal, der vil jeg gerne lige få klarhed på, hvor mange er det, der er blevet smittet, og bor de i samme husstand, eller hvad? Og så også, den store smittespredning i Sisimiut. Nu har jeg klemt mit spørgsmål. Jeg tager den lige derfra. Værsgo til landslægen. Tak. Det vi har set tidligere, det er, at hovedparten af de smittede kom fra nogle smittekæder, som vi kendte. Hvor vi ligesom sagde, jamen okay, du havde været på Rockhouse i Qaqortoq, så hang det sammen på den måde. Nu står vi med smittede, specielt i Sisimiut, men også i Aasiaat og Upernavik, hvor vi ikke
har nogen idé om, hvor de er smittet henne. Det betyder også reelt set, at der er nogle smittede derude, vi slet ikke kender. Og specielt i Sisimiut er der grund til at tro, at der er ganske mange derude, som vi ikke kender på nuværende tidspunkt. Fordi det er så tilfældigt, den smittespredning, der er sket. Uden nogen fast tilknytning. Så er der selvfølgelig nogle familier, hvor der er sket smitte. Det har vi specielt set nu op i Upernavik og Tasiusaq, hvor smitten jo har stået på nogen tid. Og der ser vi ganske forventeligt, at der nu bliver opdaget nye smittetilfælde inden for nogle kredse, som i forvejen er i karantæne, og så er det ikke til nogen bekymring. Tak. Aviaja, du får lige lov til at stille et opfølgende spørgsmål, og så er det Jensine. Jo, det første spørgsmål, det var, som jeg ikke lige kunne komme i tanke om, det var, i går hørte vi, at der var rigtig mange, der havde ringet ind til sygehusene, som ikke kunne lykkes med deres opkald. Er sygehusene i de her steder, hvor der sker samfundssmitte, kan de følge med? Og hvad med testcentret, ikke kun i Sisimiut? Har man også tænkt sig at oprette testcentre andre steder? Kirsten? Jo, tak. Lige nu arbejder man på at tilføre flere ressourcer i Sisimiut, som skal hjælpe til med at løfte sygehusopgaverne, og også hvor kommunen også hjælper til. Så der bliver arbejdet på, at der bliver tilstrækkeligt med personale. Og så de her steder, hvor der sker smittespredning. Så arbejder man på, at de almindelige arbejdsopgaver bliver løftet vedvarende, og vi leder hele tiden efter flere ressourcer. Jo, før Jensine får lov til at stille sit spørgsmål. Nogle steder er det for eksempel i Upernavik, hvor der er nogen, der er rejst fra Nuuk for at hjælpe til. Så dermed har man kunnet løfte og sikret, at man har kunne løfte opgaverne. Og vi har også andre steder kunne se, for eksempel i Sydgrønland, kunne se, at når man ikke kan følge med i at undersøge testene, så bliver de test, der er i overskud, de bliver sendt til Nuuk, og det samme er tilfældet. Så vi gør alt, hvad vi kan for at, når kapaciteten er strukket så langt som den kan, så gør vi, hvad vi kan for at overføre ressourcer og hjælpe til. Og det kunne vi se er lykkedes i kommune Gujarat, hvor der, mens der var smittespredning, så kunne man se, at der blev, at man hjalp hinanden ad med hensyn til testkapaciteten, hvor det nu ser ud til, at vi er ude til at kunne komme over de problemerne i Sydgrønland, som det samme som det er tilfældet nu i Nuuk. Så vi arbejder lige nu sammen med forskellige parter for at afhjælpe de her aspekter. Og så er det Jensine. Jo tak, ud fra det, som jeg kan forstå. For eksempel, hvis man skal rejse fra Sisimiut til i forbindelse med uddannelse. Altså hvis man, selvom man ikke er færdigvaccineret, så vil man kunne rejse ud på uddannelse. Men så vil jeg også gerne spørge, der er rigtig mange mennesker, der er blevet smittet lige nu. Har behovet for sygehuset, hvordan står det til? Har alle de her syge, har de det godt? Kan de godt klare sig hjemme? Altså kan de klare sig og blive raske i deres hjem? Altså hvordan er deres sundhedstilstand, alle de her syge? Sundhedstilstanden, den er heldigvis efter omstændighederne god. Og noget af det skyldes jo blandt andet, at gennemsnitsalderen er så lav, som den er. De er ganske unge mennesker. Men når man først ser smitte blandt unge, hvis man ikke gør noget, så er det kun et spørgsmål om tid, før smitten er blandt de ældre og blandt risikogrupper, og så vil problemerne begynde at komme. Så det er
en af de helt centrale grunde til, at vi har anbefalet, at så længe vaccinationsdækningen ikke er højere, end den er, at man så fortsat forsøger at inddæmme smitten, også blandt de unge, selvom de ikke normalt bliver alvorligt syge. Tak. Tak. Vi skal lige huske tolkene. Og så med hensyn til de her politiske tiltag, de unge, dem der bliver smittet, stå, som fra Vallandslægen siger, at det er blandt de yngre, at der sker smittespredning lige nu. Hvor er deres forældre? Altså, er det kun fra politisk side, at man skal lave noget? Altså, hvordan har I tænkt jer at få fat i de her unge, for at de skal få det ind i hovedet, at de skal være med, at vi først kan overkomme det her, hvis de tager et medansvar, fordi unge, de har jo, jeg ved ikke helt, og man kan ikke rigtig sige, at de har et begrænset kapacitet, men det er måske lidt svært at se, hvordan de tager ansvar. Jo, selvfølgelig har vi alle sammen et personligt ansvar, også hvis vi har mulighed for, at vores børn kan få deres vaccine, så opfordrer vi til fra Naalakkersuisuts side, at man tager imod det tilbud. Men vi skal så også huske på, at der er rigtig mange unge lige nu, som først lige her de her uger først lige har fået tilbud om at kunne få vaccine, ligesom det samme er tilfældet for gravide og ammende. Det er først lige nu, der er kommet tilbud om vaccine for dem. Og fordi det er først lige nu, at der er blevet den medicin, vi bruger, er blevet godkendt til de her grupper. Så det er også noget, man er nødt til at tænke på. Det, at der sker smittespredning blandt de yngre grupper, som Landslægen siger, det er noget, vi skal være opmærksomme på. Også med hensyn til, hvad vi har tænkt os at gøre over for unge, og også med hensyn til de forskellige arbejdsopgaver, vi er nødt til at løfte, som vi også har været inde over under tidligere pressemøder. Myndighedernes handlinger er ikke nok i sig selv. Myndighedernes opgaver er som det vigtigste at sørge for, at der strammes op eller løsnes op for de lovmæssige rammer, som der skal være til for at inddæmme smittespredningen. Men derudover så har vi vores allerstørste behov, det er, at du og jeg løfter i flok. Fordi det er kun ved, at vi løfter i flok, at vi har kunne se, at man kan gøre noget for at inddæmme smittespredningen. Det kan vi kunne se her i Grønland, og det kan man se i andre lande. Så det er et rigtig stort ansvar, som jeg gerne vil sige, og det med hensyn til det spørgsmål, så er det ikke kun de unge, men det er samtlige aldersgrupper, der er nødt til at løfte det ansvar, fordi det er vigtigt, at vi alle sammen er nødt til at stå sammen for at bekæmpe corona, og også for at undgå, at der sker smittespredning. Jo, tak. Og så har jeg et spørgsmål til Landslægen. Så vidt jeg kan forstå, så er der nogen, der ellers tidligere ikke har ville få vaccinen. Så er der rigtig mange, der nu rundt omkring på kysten, der nu gerne vil have imod tilbud om vaccinen. Du har sagt, at I vil opbygge nogle lager med vacciner på forskellige sygehuse. Bare som eksempel i Upernavik, så har der ellers været meget få, som gerne vil have vaccinen, men nu efter der er sket smittespredning, så er der flere, der vil have. Hvornår vil de have mulighed for at få vaccinen, også med hensyn til dem, der har fået første vaccine og venter på anden vaccine? Hvad har man tænkt sig at gøre ved de her grupper? Landslægen, værsgo. Tak. Der er allerede vaccinationstilbud på alle regionssygehusene, og på stort set alle sundhedscentre er der nu også muligheder for at blive vaccineret. Og det er jo derfor, at vi er nået op på, at næsten 37.000 er blevet vaccineret. Det er gået rigtig godt fremad. Der er så nu 10.000, der mangler at få anden vaccine blandt dem, der har fået første vaccine.
Og det bliver selvfølgelig en stor opgave, som skal løses i de kommende uger. Men det vil ske ved, at der kommer disse tilbud rundt omkring. Der bliver dog en særlig udfordring i bygderne, fordi det ikke de fleste steder vil være muligt lige nu at lave et vaccinationstilbud ude i de mindre bygder. Tak. Naqorsaanam qoyanaq taawa qissutsimlaanakkersuussiuliani apeqqumut Til ilassutaqarniartoq det tidligere spørgsmål, så kan jeg forstå, at naalakkersuisoq gerne vil sige nogle ord. Værsgo, Kirsten. Med hensyn til unge, du stillede et spørgsmål om unge. Den bedste forebyggelsesmetode er, at forældre tager en snak med deres børn og drøfter de positive fordele omkring at få en vaccine. Hvis nu et barn har nogle bekymringer omkring at få vaccinen, altså hvis man selv, så er det bedst at forklare det her over for barnet. Men hvis man ikke selv føler bedst mulige forudsætninger for at forklare de forskellige muligheder inden for vaccinen, så skal Tak for det. Det er til dig, Mukti. I forhold til, at der bliver indført restriktioner om, at alle indrejsende, bortset fra herboende, skal være færdigvaccineret for at rejse ind i landet, så har der i flere omgange været høje råb fra Østgrønland om, at de også vil have åbnet op for flyrejser fra Island. Er det påtænkt, at man åbner op for rejser fra Island til Østgrønland under samme forudsætninger med de her restriktioner om vaccinationer? Jo, de politiske krav eller politiske ønsker er vi fuldstændig klar over. Og borgerne i Østgrønland, der er en større andel af dem, som bliver færdigvaccineret. Og vi eftersøger forskellige muligheder. Lige nu undersøger vi, den bedste løsning lige nu er, at vi bliver færdige med de her initiativer, der er i gang. Men jeg håber, at der i den kommende tid vil være mulighed for, at man tager skridtet mod en større åbning. Også for eksempel, at man kan åbne ruten yderligere. Men lige nu har man allerede mulighed for at beflyve Østgrønland i forhold til de gældende servicekontrakter. Så har jeg et spørgsmål til landslægen. I forhold til, der er kommet en del flere smittede, har I så oplevet flere, der har haft alvorlige sygdom, eller hvordan ser det ud med sygdomssituationen og indlæggelser? Det ser godt ud, som ganske forventeligt, og det ligger i, at langt hovedparten, som tidligere nævnt, er ganske unge mennesker, hvor vi ikke vil forvente det, men at vi må forvente, hvis det her fortsætter ukontrolleret, at det vil sprede sig til andre grupper, som må forventes at kunne belaste sundhedsvæsenet betydeligt. Så bare det sidste. I forhold til testkapaciteten, så oplever vi i hvert fald nogle gange fra mediernes side, det kan være svært at finde ud af, hvor mange smittede der er kommet i løbet af det sidste døgn. Der kan være lidt forskellighed i tal, og de opdateres, så vidt jeg forstår, kun én gang på nogle GL's statistikker. Nogle gange virker det til, at det er fordi, der er problemer med testkapaciteten, og at test skal flyves frem og tilbage. Jeg ved ikke, om det er Henrik eller Gista, der skal fortælle lidt om, hvordan testkapaciteten ser ud i øjeblikket, sådan uden for de større byer. Det er sådan så, at vi i Ilulissat og Nuuk, der har vi apparatur med meget stor kapacitet. I de andre steder, hvor vi har avancerede testsystemer, det vil sige på regionssygehusene, der er kapaciteten med de maskiner begrænset. De er avancerede og gode, men
de kan kun analysere et begrænset antal prøver i timen. Derfor er det nødvendigt nogle gange at sende test fra kystbyerne til enten Ilulissat eller til Nuuk, hvor kapaciteten er meget større. Og det er klart, det giver en forsinkelse. Og som i alle andre situationer, lige nu står vi for eksempel med, at jeg ved, at der er nogle flyvemaskiner, der ikke lander på grund af vejret i Nuuk lige nu. Og den slags er vi selvfølgelig udfordret af. Men jeg vil dog sige, at det er ikke voldsomt alvorligt på nogen måde, fordi ofte kan vi godt leve med, at der går en dag, før vi står med resultatet. Men som Kirsta allerede har nævnt, så er der jo nye initiativer på vej for at styrke Sisimiut, for lige bestemt der at sikre, at der i landets næststørste by er en større kapacitet. Men det er komplekst i et land, hvor transport er den udfordring, det nu engang er. Nakorsaanun quina taawa tamassitusaгассиортаккут наатума атаатимик наггасиилс апеккутеқарсинааnissin periarfississavassi. Stille et sidste kort spørgsmål. Aviaria, Jensine og Merete. Værsgo. Det er til landslægen Henrik. Du nævnte i forbindelse med smittespredning, blandt andet med værtshus. Kan man sige, at der sker smitte i værtshusene? Ja, det kan man med sikkerhed. Det har vi oplevet mange steder i Grønland, og det er ikke så mærkeligt, kan man sige, fordi den slags steder er nogle steder, man står tæt, og det er jo det, enhver virus elsker, fordi det er meget vanskeligt at opretholde afstanden på 2 meter på et værtshus. Så bliver der ikke mange gæster. Og derfor er den slags steder, hvor folk er højttalende, syngende og tæt på hinanden, ja, det er altid et sted, hvor der er risiko for, at der sker smittespredning. Ligesom det kan være ved en privat kaffemik, hvor folk sidder tæt i små lokaler. Det hele det handler jo om, hvor tæt man er på hinanden. Hvis man holder afstand, og holder den afstand, vi gør her, ja, så er der jo reelt set ikke nogen risiko for, at man smitter hinanden. Nakorsaanun quinaq. Ja, tak til landslægen, og så er det Hansine. Jo, tak. Jo, vi har forstået, at det er blandt de unge, at sundhedsvæsenet har et større behov for, eller at de her unge, de har bedre mulighed for at komme over sygdommen selv. Men hvis nu det værste skulle ske, som landslægen også frygter, at de her svage og de ældre og dem, der ikke er blevet vaccineret, som har pludselig får behov for at være i sundhedsvæsenet oppe i nordpå, i Sisimiut, i Upernavik og Asiat. Altså, der er store vikarer. Hvordan er nødberedskabet i forhold til, hvis det skulle være mange, der bliver alvorligt syge på samme tid? Altså, hvor der bliver behov for sygehusvæsenet. Beredskabet er lagt sådan an, at det ikke forventes, at patienter skal være i længere tid på sundhedscentre eller på regionssygehusene. Dem, som bliver så syge, så de får behov for længerevarende behandling, de vil forventes at skulle overflyttes til Nuuk. Og det er der fuldstændig klare planer for, hvordan man gør, og det har også været brugt i praksis. Det er heller ikke forskelligt fra, hvordan man flytter en tuberkulosepatient. Grønland er vant til at flytte med smitsomme patienter. Forlængelse af Jensines spørgsmål. I forhold til denne her risikogruppe af ældre og gravide og ammende, og hvem der ellers er i den her risikogruppe, så er der i Danmark omkring 90% af dem, der er blevet færdigvaccineret.
Har I tal på, hvor mange i risikogruppen, der er færdigvaccineret her i landet? Det kommer lidt an på, hvordan man definerer risikogruppen. Men det er sådan så, at selv blandt dem på 65 år og ældre, der er vaccinationsdækningen kun omkring de 80% på landsplan. Og det vil sige, at vi har en ikke ubetydelig gruppe af ældre i Grønland, som vi stadigvæk opfordrer meget til at lade sig vaccinere. Ja, tak til landslægen, og tak for spørgsmålene. Det var, hvad vi havde af udmeldelser, og også bekendtgørelser med hensyn til Asiat, Ubernuik, dertilhørende bygder, og nu også Sisimiut, som er trådt i kraft, hvor vi strammer op med hensyn til via bekendtgørelser. Og derudover, hvis man skal rejse fra Danmark til Grønland, som ikke har adresse i Grønland, der er det nu et krav om, at man skal være færdigvaccineret, og det er gældende indtil 24. august. På samme måde som de her andre bekendtgørelser. Det er en vurdering, som blandt andet er foretaget af Landslægeembedet, som baserer sig på informationer omkring inddæmning af smittespredning, og det er et behov, hvor der er behov for i en periode, hvor at man laver nogle inddæmningstiltag. Så den her gældende bekendtgørelse, da den trådte i kraft, så sagde vi også, at hvis der skete ukontrolleret smittespredning andre steder, så var det en mulighed, at de bekendtgørelser også blev gældende for andre steder. Det er på den baggrund, at Sisimiut nu også er med i den bekendtgørelse. Og det er fordi man kan se, at der sker smittespredning på noget. Og jeg vil gerne sige igen, og jeg vil gerne sige tak til jer ude i samfundet, som er med til at løfte det her ansvar for at bekæmpe corona. Ude i samfundet, så har vi den i seneste tid kunne se, for eksempel bare i juli måned, så var der rigtig mange borgere, som tog imod det her tilbud om vaccine. De var måske på ferie. Men som så valgte for at være med til at løfte den her indsats mod corona, så valgte de at hjælpe til og den ånd, der er til for, hvor vi hjælper hinanden, det er den, der kommer til at være til grund for, at vi på bedst mulig vis kan hjælpe hinanden. Derfor opfordrer vi også på det kraftigste til, at vi skal være påpasselige ude i samfundet og følge de her sundhedsfaglige anbefalinger, som meget tydeligt er blevet frembragt allerede siden corona begyndte. Vi skal holde afstand til hinanden. Vi skal undgå at kysse og kramme hinanden. Vi skal undgå at give håndtryk. Og vi skal vaske hænder ofte eller spritte dem af. Og hvis vi skal nyse, så skal vi nyse i albueledet. Så på den måde sikrer vi bedst muligt beskyttelse mod yderligere smittespredning. Og det er noget, vi har vidst allerede fra starten af. Så lad os blive ved med de her gode vaner, som de nu er blevet til. Den situation, vi er nået til i dag, lad os vende det i en positiv retning. Og for at nå den positive retning, er vi nødt til at arbejde sammen, det kan vi ikke komme udenom. Jeg håber, I alle sammen får en god dag og gør god brug af de her sidste sommerdage, selvom vi nu er blevet ramt af corona og har store udfordringer af den grund. Men hvis vi står sammen om det, så kan vi overkomme de her problemer igen. Og det har vi set, og det ved vi, fordi det har vi gjort tidligere. Lad os alle sammen stå imod corona. Tak.